Danmark vågner. Danmark går på arbejde. Danmark er et godt land. Ikke et perfekt land, men et godt land. Skabt af et arbejdsomt folk. Vi sætter en ære i vores arbejde. For vores egen skyld. For vores families skyld. Og fordi vi er stolte af at bidrage til et af verdens bedste samfund. Derfor står danskerne op og går på arbejde. Og uanset sociale og politiske forskelle, tror langt de fleste af os på tanken om fælles velfærd.